Dubana Glenner, du er forstander for Kalundborg Egnens Produktionsskole, som jo står bag hele det her arrangement. Fortæl mig, hvordan er ideen opstået? Jamen, ideen opstod egentlig dengang vores bestyrelsesformand hed Tommy Dinesen. Tommy Dinesen, han er jo gammel sømand, og han har jo et bankende hjerte for alt det maritime, så han synes, at Kalundborg Egnens Produktionsskole, de skulle tage og få sig en lidt mere maritim profil. Og det griner vi jo lidt af, fordi vi ligger jo i Svebølle, og der er altså lidt langt til havnen derfra. Men han har nu alligevel holdt fast, og han var så stædig, så han donerede en båd til os og sagde, at han synes faktisk, at vi skulle tage imod den gave og se at få det bedste ud af det. Og det var ligesom starten på det hele, det var, at vi fik den her båd. Og båden har så givet anledning til, at vi har med udgangspunkt i det maritime, har vi søgt og fået EU-midler. Sammen med 2 andre produktionsskoler i Danmark, dels Korsør Produktionshøjskole, men også Multicenter Syd nede i Nykøbing Falster, og så 3 tyske produktionsskoler. Og vi er altså gået sammen om et kæmpestort samarbejde, hvor vi er halvvejs nu, og hvor det maritime udgør en cirka 1/5 af det projekt. En hel del af projektet går også ud på, at vi skal besøge hinanden på tværs af danske og tyske grænser. Vi skal forsøge at gå på hinandens produktionsskoler. Lærerne på de danske produktionsskoler skal på besøg i Tyskland, og de tyske lærere på de tyske produktionsskoler skal op og besøge os og se, hvordan gør vi heroppe hos os. Derudover så gør vi alt, hvad vi kan for at hjælpe tyskerne med at skabe et fundament for, at de kan lave produktionsskoler på deres måde, men med en stor inspiration fra vores måde at drive produktionsskole på her i Danmark. Fordi for er tegnet via koblet, og nu er vi til at spise. Men først skal de æres, sang og tro, og så skal det til deres langt til ro. Jeg husker, at ting kalder du lappet, og hør min harmonika vise. Jeg husker min aften, jeg venter først. Jeg sad på kampborden med en bajer, og jeg var sgu så glad for mig selv og min tørst, og brændte om de små akkelejre. Nu snakker du ikke, det er givet i kryds, og en fin skalle, og du fik et kys. Ja, så blev du sgu ikke af din tørst, og nu er min eneste bajer. Nu må skifte en vej, og pigerne glad, for janterne, de skal jo spille. Og hver gang jeg savner lidt flydende mad, og jeg har mit talent for at spille, så bliver jeg sagt i alle år, mens lander og svinser i stenbroen slår. Når vi til Søren, det Søren er glad, for nu skal de samme agile. Det er klar, så kommer vi! Sådan! Så tak Kalundborg! De skoler, vi samarbejder med, er meget begejstrede for den danske model og vil meget gerne lade sig inspirere af os. Det er den ene del. Den anden del er jo, at vi også meget gerne vil lade os inspirere af dem. Og det kan jeg sige allerede med det samme, at de både lærer- og elevudvekslinger, vi har haft, har virkelig været med til også at inspirere vores danske produktionsskole. Vi har også lært noget af tyskerne, og hvis ikke vi havde haft det gode samarbejde med dem, så var det her projekt aldrig blevet til noget. Og slet ikke det her arrangement på havnen. Arrangementet på havnen var heller aldrig blevet til noget, hvis ikke vi havde fået støtte fra Kalundborg Kommune, som har støttet med 63.000 til de glade sømænd, som kommer og spiller. Men vi har også fået støtte fra Statoil, som har givet et beløb, så vi har kunne hyre en tryllekunstner til at komme og lave Walk Around Magic
for børn. Ja, blandt andet kontoret, de støtter jo med det bassin, som vi har opstillet i dagens anledning. Og det er sådan, at man faktisk kan give et bidrag til Afrika ved at forsøge at skyde en deltager ned fra vores produktionsskole, eller en politimand, som har fået lov til at sætte sig i gyngen i fuld uniform, og man får lejlighed til at prøve at skyde ham ned. Så der er rigtig mange lokale aktører her i Kalundborg, som har været inde og støtte os. Kalundborg Havn har jo gjort det muligt, at vi kunne have det her arrangement. De har sørget for, at vi kunne have Vesthavnen, og de har sørget for, at der var klar kaj, så Hansine kunne lægge til, og Søværnets skibene og Jaden kunne lægge til. Og det passede jo fint, da vi bød velkommen, så kom Hansine sejlende. Og Hansine er jo egentlig oprindelig årsagen til, at vi holder hele det her arrangement, fordi vi gerne ville markere, at vi havde den her sejlads mellem Tyskland og Danmark. Og Hansine har været inde i forskellige havne. Blandt andet var de i Korsør Havn i går, hvor Korsør Produktionshøjskole har holdt et lignende arrangement på deres havn. Og i morgen så skal de meget gerne lande nede i Nykøbing, Falsters Havn, hvor Multicenter Syd har arrangeret et event nede på deres havn. Og så skal de tilbage til de tyske havne, hvor de også vil blive modtaget med åbne arme, ligesom de er blevet her. Og ombord er der jo de her 6 danske og 6 tyske produktionsskoledeltagere, og 2 lærere, en dansk og en tysk lærer. Derudover så sejler der gæster med, som står på i de forskellige havne. Der er selvfølgelig de her 12, som er den faste stab. De sejler med hele vejen fra Tyskland og skal med hele vejen tilbage. Og tilbagemeldingen har været, at det er super hyggeligt, og de har det rigtig dejligt sammen. Men i hver havn er der så mulighed for, at der kan stå en 8, 10, 12 gæster på og sejle med fra havn til havn og stå af, ligesom et busstopsted fra sted til sted. I dag var der 10 elever fra træværkstedet med fra Korsør Produktionshøjskole. De tager sig hjem i aften og bliver hentet her fra havnen og bliver kørt hjem til Korsør. Og i morgen skal jeg ned og hente vores gæster i Nykøbing. Dem, som bare har valgt at tage en endagstur. Jeg skal spørge dig, er der så nogle af eleverne, der ligesom har bidt på og fattet interesse for livet som sømand ud af det her projekt? Ja, det er der. Der er flere, som har tilmeldt sig vores maritime linje, som vi har ude på skolen. Og meget af det har jo handlet om at gøre den båd klar, som Tommy Dinesen donerede, og klargøre den og sætte den i tip-top stand. Så det er i hvert fald noget af det, som de har fået introduktion i, klargøring af sejlbåde. Derudover så havde vi for et par måneder siden, cirka 1,5 måned siden, der havde vi besøg af tyske lærere og tyske produktionsskoledeltagere på Kalundborg Egnens Produktionsskole, hvor de sammen byggede en lille jolle. Og vores leder af det maritime projekt er jo uddannet bådbygger, så det lå lige til højre benet at lave sådan et projekt.